Det synes jeg. Og vi er klar igen. Efter en lidt uheldig slutning sidste gang. Ja, for helvede. Men Alt er lort. Jeg døde af lava 2 gange. Anders døde af creeper 1 gang. Og ja, så fløj min ting ned i noget lava. ja, Men jeg fandt ikke engang halvdelen af alle mine ting. ja, og der blandt maden, så det var rimelig heldigt. Ja. Ellers så var vi døde af sult hernede. Og jeg hader vand, har jeg fundet ud af. Det gør jeg Så- også. Med mindre der er lige en. Ja. Er der noget spændende hernede? Ikke ud over noget iron her. Og noget redstone lige længere hen. Der er også noget herinde. Jeg ved bare ikke om det er værd at tage. Men vi har jo til gengæld ikke så meget, så det tror jeg egentlig, jeg tager det. Jeg graver altid lidt ned under det, jeg vil grave ud, fordi jeg vil se, om der er lava her nu. Ja, det gør jeg også, når det er lige ved siden af lava. Vand med være træls. Og når det er diamant, lige meget hvor det er hen, så graver jeg altid rundt om det. Alt der rundt om det skal væk. For at Ja. tjekke. Ups. Haha. Lort vand. Nej, fuck. Du må lige gå ud, så der er lige plads til der her. Okay. Lukker lige for det lorte vand. Hvorfor var det? Er det ikke meget nemmere bare at finde kilden? Jo, men jeg... Den er helt deroppe. Det var svært. Upsi. Plads. Ej, det lader vi bare være det område der. Ja, det går også opad. Skide vand med vandet og sådan noget. Ja. Vi skal bare... Det kommer vi... Wow, fuck, det kommer langt op. Hold da, prøv lige at se, hvor langt op det kommer. Ja, 2 sekunder. Jeg tager lige den hurtigt vej. Jeg gider ikke kæmpe op alt det vand. Sådan. Bare. Fuck, det kommer langt op. Hvor var overhovedet kom fra? Var det herfra? Ja, Okay. prøv at se, hvor langt op vandet det kommer. Hold kæft. Herop. Nå, vi skal prøve at finde noget, der går nedad. Yay, mere iron. Mere redstone, men det gider jeg ikke at tage lige nu. Jeg er egentlig også kun begyndt at tage iron. Redstone, det skal vi ikke bruge til det helt vildt store. Nej. Ikke udover, hvis vi vil lave power rail for et eller andet sted. Og måske en egen double door eller et eller andet. Piston double door, ved jeg ikke. Et eller andet. Et eller andet. Så man skal egentlig ikke bruge så meget, hvis ikke man er den store redstone nørd. Det skal lige siges. Jeg er blevet færdig med mit skin inde på vores tutorial. Woo! Og jeg er også begyndt på et. Så ja. Det håber vi snart, der står færdig, Anders. Hvad? Det håber vi snart, der står færdig. Særligt. Jamen det kræver at serveren kører. Nej. Og nu? Der var bare ved at blive sprunget i luften. Igen? Jeg mistede ikke så meget liv. Hvad klager du så over? Jeg var ved at dø. Tæt på. Hvis det var noget tættere på, så var jeg død. Og jeg har ikke noget som helst stammer på mig. Altså, diamant! Da. Jeg synes lige, du se dit liv. Der var det. Ja tak. Jeg har fundet tilbage der, hvor vi kommer op. Så garanteret bare én. Det er det tæt på. næsten altid sådan nogle steder her. Pisseirriterende. Men lad os håbe. Der var mindst 2 i hvert fald. Mindst 3. Hold kæft, det er godt det her, Magnus. Så kan vi i hvert fald få en bord til neder. Okay. Synes ikke lige, vi skal gå derind Nej, endnu, fordi den er jeg synes sikret. ikke sådan helt well equipped Så. til det. Okay, vi fik 3. Abis der solis. Det er fint nok. Og så Ja, kommer jeg har der fundet garanteret en creeper, siger bum. Så bliver jeg gal. Det kan jeg godt sige. Der er fucking meget iron her også. Det skal vi bruge. Au. Der var langt ned. Spændende. Oh.
Au for helvede. Hvad så? Lort til en skeleton. Vi kan godt lege den leg der, hvis det skal være sådan. Lort. Jeg kan se dig. Jeg kan godt se, at du slås med et skelet. Nå, du Nå, jeg har jo fundet en bue. Ja. Jeg nakkede en skeleton, så kom der en bue og pile. 3 pile. Hold da. 3 piler og en bue. Mm. Sådan. Der er også en lille creeper her. Men den må ikke få lov til at eksplodere med. Ellers springer vi i luften. Jamen. Kom så. Den skal dø. Det er godt, den var i vand. Ja. Men det var den vist ikke, da den var i det. Eller da den var øde, det gav mening. Det var den vist ikke, da den sprang i luften. For den sprang, den sprang i hvert fald noget sten i luften. Så ja. Nå. Hvis der ikke er nogen, der vidste det, så i mandags skete der både noget godt og noget skidt, hvis man kan sige det sådan. En af vores kære medborgere her i Danmark, Mærk, døde, 98 år gammel, lørdag, som er i overmorgen. Lørdag som er i overmorgen. Ja. Ja. Ja, altså Der bliver hans begravelse sendt live. Jeg synes ja, det gør det faktisk. TV2 tager at se det. Ikke fordi det er sådan helt vildt spændende, men for at være et godt medmenneske og medborger her i Danmark. Tak for de flotte ord, Magnus. Jeg anede ikke, hvad du snakkede om, før du sagde, at der var en, der var død. Så. Man skal hylde vores landsfædre, som har gjort noget for landet. Ja. Og det har ham og hans far især. Hans far, ja. Var det hans far, der startede, eller? Det var nemlig lige nok hans far, der startede det sammen med hans bedstefar. Okay. I et lille hus. Det kan jeg huske. Det så jeg i forgårs. Ikke fordi jeg er nørd, men fordi jeg så det i forgårs på TV2. Det kører bare hele tiden. Det kan lige sige, at Magnus han er langt fra nørd. Han er anti-nørd. Ikke lige anti-nørd. Nogle ting kan jeg godt lide at nørde lidt om. Andre ting, det er bare sådan, hvis jeg sidder og ser fjernsyn med de gamle i stuen, så får man noget at se der. Jeg har fundet noget meget mere gråt her. Har du? Ja. Og meget mere det. Ved du hvad? Lort. Fuck, jeg hader det. Hvis der er nogen, der har et svar på, hvad det kan være. Jeg har måske tænkt på, at det kan være noget med Java eller et eller andet. Men så er det lidt underligt, at hans... Ja, endelig sig til, hvis I ved, hvad der er galt. Med min Minecraft. Det er lidt underligt, fordi hvis Java ikke fungerede, så burde hans server også blive lukket ned, når det var. Men jeg skal ikke kunne sige det, jeg har ikke forstand på sådan noget. Nu afslører du lige vores hemmelighed. Okay. Hvad er det? Det er mig, der kører alle serverne. Ja. Fordi der var en creeper. Og fordi at det er mig, der filmer. Ja. Gå nu væk. Gider ikke slås med begge to. Har du fundet diamant? Nej. Droppede den ind. Nej, pis. Der var lige en skeleton, som skød en creeper her. Og når de gør det, så dropper de jo music discs. Nu kommer der vand, tror jeg. Ja, det var dejligt. Ja, det er fordi jeg var i sådan en lavapøl, hvor jeg så... mere diamant! Mere diamant! Haha, ja. Hvor meget? Det ved jeg ikke nu. Jeg har ikke mindet det. Og så... Jeg ligner, da jeg finder som ligner diamant, bare lidt. Det skulle lapis. Lapis lazulis. Hvad fanden kan vi bruge det til? Nå ja, blå uld, jubi. Ja, eller vi kan blande det med alle mulige andre farver. Ja. Eller man kan bruge det som en pynteblok, eller et eller andet. Kan man? Kan man lave det til? Ja. Wow. Creeper.
Hvad? Den døde. Jeg tror faktisk, der er i hvert fald nok her til, at vi kan bygge sådan en charging table. Men ikke noget... Pickaxe. For jeg har 3 forvejen. Nå. Er det ikke 4, der skal bruges til en... Det er 4 obsidian. Og 4 diamanter, er det ikke? 4 obsidian og 2 diamanter. Og så skal der bruges en bog. Nå. Men jeg har 5 diamanter i alt, så jeg er nok til en pickaxe, til obsidian og nok til at lave sådan en. Så det er dejligt. Hold lige kæft, zombie. Har du tid på, hvor lang tid vi har filmet? Jeg sætter altid først tiden til, når vi er i gang med at filme. Men lige nu står mit ur på 10 lige om lidt. Så det er nok 13 cirka. Masser af tid. Ja, 2 minutter eller sådan noget. Det her, jeg fucker lidt op med den der creeper der. Okay. Fuck, der er egentlig meget gråt her. Jeg ved ikke engang, om vi har ikke set det hele. Jeg er fuld gang med at finde nye grotter. Det er også. Jeg tror lige, jeg har fundet den hele historien. Hvad, Magnus, skal jeg ikke bare lave en diamant pickaxe og sådan mine obsidian med det samme? Jo, og så kan vi stoppe episoden nu, og så kan jeg slukke, eller stoppe fraps, og så kan jeg mine det der, og så kan jeg starte igen, når jeg minede det. Det var en god idé. Det må du selv. Det var en god idé. Nå, tak for denne gang. Jo, tak.